Sophia! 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 Hvad fanden sker der? Det er hans søster. Skål for traditioner! Skål! Jeg står ikke på en eksamen. Jeg går rundt og forestiller mig alt muligt. Spøgelse? Hørte I det også? Ja. Christian? Christian! Kom, Christian! Jeg er virkelig glad for, at du tog med. Jeg tror, hun er. Hallo? Hvad fanden er det, du laver? Først og Hans.